Hvor er vi på vej hen? Her. Hvor skal vi hen nu? Over bageren. Okay, hvordan kommer vi over til bageren? Vi skal flytte hjem. Skal vi cykle? Ja. Prøv at Du skal også flytte. Ah. Er det din cykel, den her? Ja. Må jeg se? Øj. Hej, papa. Hej. Skal du cykle herover? Hvor er vi henne nu? Er vi nede i byen nu? Du har cyklet langt, ikke? Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal over til købmanden. Det er rigtigt. Er sådan her? Ja, sådan der. Hvor skal du hen nu? Over bageren. Nej, over købmanden. Okay, vi ses. Du skal med. Ja, bare gå, så kommer jeg. Okay. Kom så. Og sand på sko. Det tager vi ud, når vi kommer hjem. Ja.